Hej venner. Velkommen til Club Sweet. I dag er det onsdag. I morgen er det torsdag. Og på fredag, der er det fredag. Og hvad er det, der sker på fredag? Der kommer 8Ball. Hvad med 8Ball? Ja, men 8Ball, han er jo en dansk sanger, som er blandt andet bag hitsene af Klunk, Lady Gaga og Lege Doktor med din... Jeg vil hellere lege doktor med din søster. Hvad hedder din søster? Ja, det er det, den gør. Og jeg har taget min søster med i dag. Er hun ikke sød? Action. Hey Kolding, er I klar til på fredag? Det er meget krog. Vi glæder os sindssygt meget til at fyre den af sammen med jer. Scene 2. Action. Der er sprut. Der er damer. Find vi det selv. Og bryst. Og det bliver så fedt. Det bliver fucking fedt. Hej Iborg. Er du klar til fredag? Det bliver fucking vildt, det gør. Der er damer, der er sprut. Der er monin. Og der er glas. Ja. Bonnie, vi ses på fredag. Det bliver fucking vildt! Helt stille. Det er, hvad der sker. Jeg tror, hun er en bæk. Personligt så vil jeg også sige, at der er mere mellem benene, end man lige godt tror. Action. Jeg vil gerne bruge 8Ball til kun af Sweet på fredag. 8Ball. Husk at tage din søster med. Vil holde, for jeg vil bare bolle og sidde med min bog.